I Vejle Kommune har vi rundet 110.000 indbyggere. Vi har som en af få kommuner vækstet med næsten 1000 nye indbyggere i 2014. Da Tyco skulle vælge placering, om det skulle være i det ene eller andet sted i trekantsområdet, synes vi faktisk, at Vejle med den opgradering, der er sket med fragtkørsler fra motorvejen, bedre forbindelse hen over Vejlebroen, der har Vejle altså forbedret sig så meget, så vi synes, det var virkelig attraktivt. Er du bosat i Vejle, har du inden for 1 times transport adgang til ca. 600.000 arbejdspladser. Vi var spredt i Aarhus og Fyn og også lidt i Vejle her. Vi ønsker at være et sted, og der er en stor geografisk fordel ved det, fordi at det er forholdsvis let at få kvalificeret arbejdskraft til de forskellige områder, som vi har brug for. Skatteprocenten i Vejle er 23,4. Det er 3,6% lavere end den dyreste kommune. En familie fra København ville i et parcelhus i Vejle få ca. 44.000 kroner ekstra til rådighed. Som virksomhed så tilbyder vi selvfølgelig nogle jobs, som vi synes er enormt spændende, og vi vil gerne have medarbejdere fra hele verden, både Danmark og udlandet. Men noget af det, der er dejligt ved at være i Vejle, det er, at kommunen også har en masse tilbud til en i fritiden. Ledigheden i Vejle Kommune er lav. Faktisk den laveste i trekantområdet, og ligger på nuværende tidspunkt ca. 1% under landsgennemsnittet. Så er det også et sted, hvor folk de kan lide at flytte hen. Vi har medarbejdere, der er flyttet til byen, et smukt område, et område med muligheder, hvor vi forhåbentlig kan få lavet et trekantområde med vækst i. I 2015 halveres dækningsafgiften for erhvervslivet fra 8,5% til 4,25%. Vi har sidste år udvidet antallet af medarbejdere med 10%, og det kommer vi nok også til i 2015. Specielt det sidste års tid har vi haft en vækst, som vi ikke har set i nyere tid, vil jeg sige, eller i den tid, jeg har været i firmaet overhovedet. Og det er niveau omkring 30% vækst. Og det er ret ekstremt, synes jeg selv, i hvert fald i forhold til vores produkter. Så vi har måttet udvide medarbejderskaren rigtig meget. Vejle er kåret som Danmarks bedste handelsby i 2014. Også centerbyerne har et attraktivt handelsmiljø. Vi er meget stolte af at have vundet Alfa Damers modebutik 2014 her i Jylland. Og rigtig meget er vi stolte over at have gjort det i Give, så vi kan også være med herude. Vejle har Danmarks største sammenhængende udviklings- og iværksættermiljø med ca. 150 virksomheder. Det var med til at skaffe os prisen som Danmarks iværksætterkommune 2014. Værsgo. Nu kan man godt se, at strømningerne begynder at gå mere og mere mod Vejle, og der egentlig er meget snak omkring Vejleområdet, hele trekantsområdet. Det bliver måske det helt store i Danmark fremadrettet. Der er stadigvæk meget omkring selvfølgelig Aarhus og København, men der er bestemt nogen, der siger, at man skal holde rigtig godt øje med Vejle, og det ligesom er nok der, det kommer til at ske fremadrettet.